Pernille, heller ikke den her gang. Tak, Jussi. Heller ikke den her gang. Nej, det gik ikke rigtigt. Jeg tror, at jeg lige holdt før pausen, fordi jeg dunkede chips af sted, fordi jeg lige valgte et dårligt spot og lave en uge. Så jeg kunne give pausen med 25.000, kommer tilbage og ja, rammer top 5 og vælger også gå. Men der er så en dansker, der synes, at han lige skal kalde mig sit second par. Og så rammer han top 5. Han påstår så, at han var committed. Hvad synes du om den teori? Jeg kan godt forstå, at han har også til at kalde. Problemet er bare, jeg synes, at man skal tage Mariette mere med, det er, at han skal kalde for hele hans turnering. Og så synes jeg, at det begynder at blive sådan lidt, er det rigtigt, at han kan kalde? Fordi hvis han ikke skulle kalde for hele hans turnering, så er jeg egentlig, at han skulle kalde mig. Men jeg skubber, fordi at jeg egentlig sætter ham i en position, hvor han siger, at hvis du skulle kalde mig, så risikerer du at ryge ud, hvis du ikke har noget. Så jeg blev meget overrasket, da jeg ser hans dame 6, altså mellempar, ikke? Og jeg sidder på toppar, og jeg havde bare en dårlig fornemmelse, at han kom. Så han rammer selvfølgelig sin dame på river, og så er ude. Så jeg var nødt til at... Jeg gik, og så gik ud på mig selv lige et kort øjeblik. Ja, fordi som pokerdronning, så er du også nødt til at være en god taber. Nemlig? Ja. Når man er... Ja, men man er nødt til at... Det duer som en svin folk til. Jeg er ikke særlig god til at... Det duer jeg ikke til. Det går ikke. Jeg synes, det er meget uprofessionelt at svine folk til. Men nogle gange så har man bestemt lyst til det. Men så er det bare bedst at gå sin vej, og så lige gå ud og rasle ud på toilettet, eller hvor du kan komme ud for sig selv. Hvad synes du ellers om at være herovre? Jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt sted, og jeg synes især, fordi der er så mange danskere der afsted. Så det er rigtig, rigtig hyggeligt, fordi at man, der er altid nogen at snakke med, der er altid nogen at hænge ud sammen med, så det synes jeg er rigtig hyggeligt, kan man sige. Det er jo ikke lige min plan, at jeg så skulle have fri de næste par dage, men så må jeg ind og se Dublin og så spille noget kast hjemme siden. Så vi kommer til at se dig kast på ordene. Ja, ja. Dem har danskerne også allerede sat godt præg på i dag. Ja, det har jeg lagt mærke til, at man har hørt dem også. Ja, ja, men, jeg regner med at sætte mig ned og joine dem i morgen, og så må vi se, om jeg kan komme ud af det i stedet for. Hvad med i aften? Skal du ud og have nogle shots, og måske på kastbordene, eller hvad? Jeg tror, jeg holder mig til baren, og så bliver jeg kast i morgen. Det var det.